må sige respekt for det, Jens Christian. Du sagde, at du havde forløbet dig. Du havde sagt nogle ting, der ikke passede. Og det er i orden. Det er fandme godt, man kan give en uforbeholden undskyldning. Så er man ligesom lidt mere velkommen, når man siger sådan. Jeg holder altid åben hus, hvis det er nogen, der spørger, at gøre det så de andre steder, og jeg synes, det er lidt sjovere at vise frem. Men nu var det jo dig, der ligesom sagde, at det skulle være her, og så gør vi det jo selvfølgelig her. Mange af de ting, du har kommenteret, og du har spurgt, er det i orden, er det i orden, er det i orden? Jeg kan bare sige, som jeg ser sagerne, så er det i orden. Med alt det, som det var sket i din regeringstid som borgmester, hvor man havde nogle embedsmænd, som førte sådan en politik over for erhvervet, at man kan sætte en annonce i blege og sige, find jer i Benny Wunde, eller find jer i Haderslev Kommune. Og så man får 1300 personlige stemmer af nogen, som aldrig kunne drømme om at stemme Liberal Alliance. Så er det fordi, at det har været noget galt i det politiske system.